Hej alle sammen. Jeg er blevet bedt om at indlede aftens forskellige oplægsholder. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg ligner mig ikke, men du er min bror. Jeg taler ikke dit sprog, men du er min søster. Vi er forbundne kloden rundt, fra en moders skød til de fjerneste kyster. Ingen er fri, for alle er fri. Ingen kan leve i fred, for ingen lever i krig. Et ønske om fred, om frihed og kærlighed. Tusind tak, fordi at jeg måtte være med i alt det ekstremt vigtige arbejde, I laver her. Tak.